Jamen, vi har igennem længere tid søgt efter et samarbejde med et akademi, som ja, fra andre brede grader. Vi bygger vores eget akademi her, som står færdigt til efteråret, hvor vi har 36 senge. Og de skal ikke kun være med oceanske fodboldben. Så det, at vi egentlig har fundet det her projekt i Uganda, det er unikt. Føler måske lidt, det dumpet ned, som en appelsin i turbanen, for at være helt ærlig, fordi at et af udfordringerne med sådan et oversøisk projekt, det er jo kulturen, og det er ikke mindst den tillid og de forandringer, der måtte være i den del med primært kultur og måden, vi gør det på her i AGF, spillestil, alt hvad der nu vedrører sig rent fodboldfagligt i den del. Og der må vi sige, der er det helt unikt, det samarbejde. Når der så kommer en talentudvikler med så stor erfaring, som Thomas har, ned og starter op helt fra scratch, og på den måde tager ejerskab i det her og giver børnene, de drenge og piger, fra et scholarship og en fodbolduddannelse ved siden af, og en tanke om det hele liv, som også vi fokuserer på her på Fredensvang, så giver det en tryghed, og så giver det os samtidig muligheden for egentlig at få mixet de kulturer. Vi snakker meget om mangfoldighed i Aarhus, og vi har jo også udenlandske spillere fra Australien eller fra Island eller fra Sverige, hvor vi nu har forskellige spillere fra i vores ungdomssystem. Men det her, det er noget helt andet, og jeg ser rigtig, rigtig meget frem til det. Jeg synes, det er enormt spændende, og jeg tror, det kommer til at give os en masse energi. Det, at det er et strategisk samarbejde, kan du forklare lidt, hvad ligger der i den betegnelse? Hvad består vores involvering i? Jamen, det er egentlig et 15-års samarbejde, hvor vi har en samarbejdsaftale, og på den måde kan du sige, at det er strategisk, fordi det ikke bare er 2 eller 3 år, men noget, vi lige prøver af. Nej, det her, det er en meget langsigtet investering, som vi føler os meget trygge omkring, men hvor vi selvfølgelig er så meget afhængige af, at Thomas og Mads, som også er involveret i det, en tidligere AGF-spiller, som hjælper Thomas herhjemme fra Danmark. Altså, vi kommer til at være involveret i det her. Vi kommer til at bruge nogle af vores ressourcer, uanset om det er i vores kommunikation, eller om det er for den sags skyld, det bliver nok mest, vil være omkring det fodboldfaglige. Vi gør det, fordi vi tror på, at det er en god forretning. Men jeg sagde, da vi tog hjem derfra til Kry og Neko, at jeg også sagde det til bestyrelsen, at hvis det skulle ende med, at vi spilder pengene. Jeg har prøvet i rigtig mange år at spille penge på fodboldspillere, eller agenter, eller samarbejder. Det her, det vil være de bedste penge, der vil være spildt, det kan jeg garantere dig, fordi det er helt, helt unikt, det der foregår dernede. Men jeg er helt overbevist om, det er en god investering. Fodbold, fagligt, altså til banen, det kommer til at give huset. Forhåbentlig er der nogen, der kan komme videre herfra. Det er deres ambition i Uganda, det er at være rollemodeller for det her land, som har 50 millioner indbyggere, men som jo ikke står for ret meget. De er ikke, altså atletisk, det er jo ikke, det er jo i Kenya, at alle løberne for eksempel er og laver alle medaljerne der. Så det er faktisk en stor fodboldnation, selvom man ikke kender dem. Og det vil de lave om på, og de rollemodeller ønsker de at være, og det er jo ikke i Danmark. Der skal vi være en stepping stone. Så den del af det, synes jeg, kan rigtig, rigtig meget. Men jeg står også tilbage med, at under alle omstændigheder nu, det er et kæmpe brand, El Campeón, dernede. Det er jeg meget imponeret over, hvor stærk Thomas har fået det bygget op. Det er vildt imponerende, og det tror jeg også, vi kan benefit fra. Så jeg synes, der er så mange synergier, og der er så meget, vi kan lære af det. Men først og fremmest, så tror jeg også på, at det er en god investering for os.